Fortæl mig lige, hvorfor man skal køre RC offroad. Uha, det er fordi, det er det nemmeste at køre. Det kan du ikke se på mine resultater, men det er nemmere at sætte bilen op og sådan noget. Men er det så også sjovt? Ja, altså hvis man tager ud til en touringcarløb og står og kigger der, så er det sjældent, der er nogen, der griner over på køretøjen. Så det synes jeg er positivt, de gør her i Bugi. Ingen kommentar. Det kørte gik meget godt i 2D og 4D. Så den sidste kval i 2D, der var lidt dumme fejl og lidt uheldig. Så det var ikke lige, som man skulle køre spilen og sådan noget. Men så dækken også kørt til finalerne, så det håber vi blev bedre der. Og i 4D der tog jeg også i den sidste runde med en fejl, så det var meget godt.
Hvordan er det gået indtil videre? Det er gået godt. Efter sidste fald, der lå jeg to, og så i første finale, der vandt jeg. Og I tog ved det? Det er knap så godt, men jeg var tre efter alle kvalderne. Og så i første finale, der røg jeg helt ned som nummer sidst, og så kom jeg op på en tredje plads.